så hele væk ud? Har du tømmermænd eller hvad? Man er tømmermænd? Prøv lige at kigge på, den mand er altid stiv. Ej, Haji, jeg lever livet, mand. Du sidder konstant med en eller anden terning i hånden og holder øje med kryptovaluta. Du burde have kontoret deroppe. Rolig nu. Lad nu manden leve. Han lever bare i fremtiden. Det er godt. Fremtiden er foran, der er ikke foran en skærm. Men hvordan går det så med pokeren? Får du vundet noget? Ja, jeg spiller stadig og vinder for det meste. Ja, det gør du nu. Hvad så, når du betør for held? Det er sektion. Det kommer ikke til at ske, for jeg skaber min eget held. Okay. Ej, alle lå tør på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, du er dødelig. Slap nu af, gutter. Heller når forberedelsen møder muligheden. Hvad er det for et Instagram-quote, du har fundet der? Og hvad med at spille så klog? Hvad så? Hun skriver? Er det dame eller hvad? Slap nu af, Sherlock Holmes. Det er bare min mor. Hvad med dig selv? Har du gang med nogle damer eller hvad? Kom nu. Der er altid nogen, jeg lige kan skrive til her. Der. Er det ikke rigtigt? Ikke en skid. Det lyver så meget. Det er så sygt. Det er så sygt. Hvorfor skal du hele tiden være efter mig? Ja, jeg er glad for, at der stadig er kærlighed ligesom tilbage i folkeskolen. Ja, men vi skal over mødes med nogle af de andre. Skal du ikke med? Nej, jeg skal lige ordne et par forskellige ting. Ja, okay, okay. Men du tager stadig med i byen senere, ikke? Nej, jeg holder lige en pause for tiden. Men må passe på, at det ikke bliver til en vane, ikke gutter? Til gutter? Ja. Hvad siger du det til mig? Hvad er det der ham der? Se ham, man. Han er stiv. Godt snart. Jeg smutter. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Godt at se dig. I lige måde. Hvad har du? Du ser lidt træt ud. Sover du ikke? Der er gode dage og dårlige dage. Det er jo sådan, man kender forskel på. Nå. Jeg synes, det er lidt svært for tiden. Hvad med din nye medicin? Virker den ikke? Jo, jeg ved det ikke. Jeg synes, der er mange bivirkninger. Ja. Sæt dig ned, mor. Så laver jeg noget ting til os. Tak. Det er ikke så godt, du er så meget alene, mor. Har du ikke hørt om Tinder? Det tror jeg sgu, jeg er for gammel til, Martin. Ja, det er sikkert rigtigt. Hvad med din nye medicin? Har psykiateren ikke sagt noget, om den skulle virke? Ikke andet end, at det skulle virke efter nogle måneder. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg kan mærke noget endnu, så det er lidt tungt. Men nok om mig. Martin, jeg vil høre, hvordan det går med dig. Det er sjovt, du stadig løser dem der. Det gjorde din far også altid. Ja, de holder mig lidt skarp. Og meget kan man sige om din far, men han var fandme skarp. Det er så det eneste gode, du arvede fra ham. Ja, så har jeg resten for dig, Emma. Og hvordan står det til med dig og Amalie? Er I stadig på pause? Ja, vi tager det lidt stille og roligt for tiden. Der er ret meget myrende. Så det er meget rart med lidt afstand væk fra hinanden. Ja. Man skulle ikke tro det, men afstand kan også være en form for nærvær. Feel like talking, babe. Wish that I would stop it if I walked away. All this muddy water, don't you feel a thing? Should you talk to God or should I really pray? To give me salvation. To give me salvation. To give me salvation. To
to give me salvation? Should I really pray? Should I really pray? Hope that my family save me a prayer. I don't think God wash your pain away. Damage in my scars make him go deep. Talking with the devil, negotiations. I don't know where I'm from, near the destination. Thumping on the pedal, I'm just trying to make it out. I say I'm just trying to make it. I don't feel like talking, babe. Wish that I would stop it if I walked away. All this muddy water, don't you feel a thing? Should you talk to God or should I really pray? To give me salvation, to give me salvation. To give me salvation, to give me salvation. I see you sipping cold cups full of rocks. I keep forgetting my love ain't enough. She had me slipping when she came in. Don't see the picture that I'm painting. I never thought I would go so hard just for a girl I don't know. I gave it all but she won't take part. I don't feel like talking, babe. Wish that I would stop it if I walked away. All this muddy water, don't you feel a thing? Should you talk to God or should I really pray? To give me salvation, to give me salvation. To give me salvation, to give me salvation.